Hej, jeg hedder Randi Jensen. Jeg er juridisk elitesekretær hos advokathuset Blidedal. Jeg brænder for at bruge min faglighed og for at yde et godt stykke arbejde. Min drivkraft er et godt sammenhold mellem kollegaerne og en spændende hverdag. Jeg tror på, at hvis jeg går ud i verden med et smil og imødekommenhed og venlighed, så vil jeg blive mødt med det samme for andre.